Sally Gaming Amnesian, det er mig, Steffen, og velkommen tilbage til Watch Dogs 2. Det vi skal i den her video, det er, at vi skal lidt på trophy hunting. Det er nemlig sådan, at hvis man laver en hurtig Google-søgning efter, hvordan finder man de her, og de her, og de her, og alle mulige forskellige Watch Dogs 2 trophies på PS4, så fortæller den, hvordan man gør det. Sådan virker Google, sjovt nok. Nogle af de her trophies har vi ikke klaret, eller ikke fået, og det er det, vi skal prøve på i den her video. Men før vi gør det, så skal vi hen til en, en toy store, en tøjforretning, fordi at jeg er ved at være træt af det tøj, vi har på. Så vi fastroller herhen, fordi ja, som jeg sagde, jeg er lidt træt af det tøj, vi har på, for vi har haft det på i en, det ved jeg ikke, 5, 6, 7 videoer, så nu skifter vi simpelthen. Det er også noget med, at der er et sted, hvor man kan købe Crocs, altså de der grimme sko. Og hvis der man tager dem på, køber sådan et par, så får man også et trophy for det. Problemet er, at jeg ved så ikke lige helt, hvor det er, man kan købe sådan nogle Crocs. Men det må vi jo prøve at finde ud af. Vi prøver at snakke med ham der. Hey, there's a changing room out back. Thanks. Thanks, man. Det var virkelig rart at snakke med dig. Lad os se. Der, shop. Kan vi vide, om de her Crocs har? Det må vi jo lige se til. Okay, wardrobe. Okay, det tøj, vi har. Har vi fået noget nyt tøj? Det har vi jo så. Hvordan delen har vi fået den her? Nå, det kan være, det er noget af det tøj, vi har fundet henne i gangsterområdet. Det er det nok. Vi prøver at tage den her på. Den er sgu meget fed. Den tager vi på. Jeg finder lige noget tøj hurtigt, som jeg gider at gå med. Ej, de er sgu da meget fede, dem her. Skinny Fit Witchy Warrior. Dem tager vi. Dem kan jeg godt lide. Sådan nogle militær-agtige bukser. Nice. Det kan godt være, at de så ikke passer så godt sammen med trøjen, men det må vi lige ændre. Så vi køber den her Slacker Sweat Pyrotechnics. Den er også meget fed. Sweet. Skal vi kigge på nogle glasses? Køber bare de her grønne, de er også meget fed. Fede. Ja, som vi kan se, vi har jo rigeligt med penge. Så vi køber sgu bare. Vi køber også den her farverige Implant Man cap. Sådan der. Skal vi også lige kigge på nogle sko? Ej, dem her, de er sgu da også meget fede. Sådan fuldstændig blå. Dem tager vi. Eller, meget blå. Meget mørkeblå. Sweet. Men så skal vi have fundet, jeg skal lige finde ud af, hvor det er, at den er, den butik, der sælger Crocs. Så vi kan få det trophy. Men først og fremmest, så kigger jeg lige ind på mappet. Og så finder jeg lige ud af, hvor det er, vi skal hen. Først og fremmest, så skal vi her ned til en, i det her område, der er nemlig en, hvad det hedder, en donut shop. Og der er en mand, der står uden for den her donut shop. Og det er noget med, at hvis man kalder politiet efter ham. Det ved jeg faktisk ikke engang, om vi har fået opgraderet. Om vi kan det. Det kan godt være, at vi skal vente på det senere. Men det er i hvert fald, hvis man tilkalder politiet efter ham, så får man et trophy for det. Men lad mig lige se, om vi overhovedet har den upgrade. Skal jeg lige se. Jeg kan se, det er ham, der står derhenne. Ham der. Ja, Scout X Location. Jeg tror, det er ham her, manden. Nej, Golden Gate Bridge. Prøv lige vand. Smiley. Vi har faktisk ikke rigtig lavet sådan nogle af dem her, de her Scout X, tror jeg ikke. Sidste video, der klarede vi den her med broen. Og prøv at se, der var den her Donut Guy. Lad os prøve at se. San Francisco is well known for eccentricity and whimsy. You found a perfect example in the Donut Guy. Alright. Så vi skal tage en selfie med ham. Regner jeg med. Prøv lige at tage en der. Sådan. Så klarer vi i hvert fald sådan noget Scout X mission. Men lad mig lige se her. Prøv lige at klikke her. Nej, vi kan ikke tilkalde politiet efter ham. Det er vi ikke opgraderet endnu. Kan vi opgradere den? Det er jo så lige det. Jeg tror det er den her. Place a false APB on your target and broadcast the location. The police will come arrest the target. Yes! Det er kraftedet med den, og den har vi råd til. Så den tager vi. Sweet. I love it. Okay, så kan vi simpelthen ringe efter politiet. Så vi gør sådan der. Og firkant. Sådan. Så, ja! Feeding Frenzy hedder trophyet.
tracking the suspect's coordinates. Fuck, hvor nice. Så ser vi, vi venter lige og ser, når politiet de kommer. Kommer lige der. Og så ser vi, hvad der sker. Overgiver han sig? Eller hvad gør han? Ja, jeg tror sgu bare, han overgiver sig. Ej, det er jo lidt synd for ham egentlig. Men som sagt, hvis der man selv vil finde alle mulige gemte trophies, så er det bare lige en hurtig Google-søgning på for eksempel Watch Dogs 2 Trophy Guide eller sådan et eller andet. Sweet. Så har vi fået et trophy for det. Det næste trophy, vi skal prøve at skaffe, det er et... Hvad fanden, han har kørt ud til sin marker? Så står han helt selv der. Vent dog på de marker. Han lurer bare efter bilen. Åh. Nå. Og nu er der en ny. Men som sagt, vi har lige haft kameraet fremme. Og det næste trophy, det hedder Photobomb. Og det er, hvor det er, man skal tage... Der er også en Scout X location. Her i nærheden. Det prøver lige at kigge på. Famous legs. Hvor er de her legs? Nå, de er derhenne. Lad os prøve at tage et billede af det også. Sådan der. Skal vi tage en selfie af det? Tænker jeg. Sådan, ja. Det er meget nice. Hvorfor har vi ikke lavet det her med Scout X før? Så er lige pengene der. Jeg ved slet, jeg kommer fra alt det, jeg vil snakke om. Nogle gange, når man tager en selfie, så er der nogen, der vil fotobomb en, når man tager selfie. Og hvis der er en, der fotobomber, mens det er, man tager et selfie, så får man det trophy. Det er det, jeg prøver at sige. Så vi tager kameraet frem, og så håber vi på det bedste. Der er nogen af dem, der gider at fotobombe. Ja! Yeah! Sådan! Fotobombed! Og det er nemlig sådan, som jeg skulle til at sige, der er kun nogen, der vil fotobombe. Og så er der nogen, som bliver sure. Og så er der nogen, som bare går deres vej. Ja, prøv at se ham der. Jeg tror fandme, han er blevet sur. Har du lyst til at lave en fotobombe? Dude. Wow! Han lavede lige sådan en cut your fucking neck. Prøv med ham der. Nu har vi fået trophy. Lige så godt lege med det. Hvad var dig? Du vil lægge noget. Hvad har vi så? Vi prøver dem der henne. Har du lyst til at fotobombe, dude? Næh. Han lavede sådan en gogge tegn med hånden. Jeg vil fandme han fotobombe mere. Det er ikke nok med kun én. Prøv at se, videoen den er næsten lige startet, vi har allerede fået to trophies. Han vil heller ikke. Prøver vi ham dernede. Kan vi få hans opmærksomhed? Eller er han ved at power up nogle Pokémoner i Pokémon Go? Åh, han gider ikke. Prøv ham der. Jeg vil have en mere. Mindst en mere. Men det nemmeste, hvis det er, man leder efter sådan det her trophy. Ja! Det nemmeste, hvis der man vil have det her trophy, det er simpelthen bare at stille sig på et fortov eller et eller andet, hvor der kommer masser af mennesker. Og så bare stille sig. Så lige pludselig så går der en forbi, som gør det. Sweet. Det er allerede to trophies. Det næste, det er, at vi skal have skaffet os en motorcykel. Og så er det nemlig, hvis man hopper, eller klarer et jump i luften på 140 meter. Eller over, så får man et trophy for det. Så tror der rent faktisk, jeg kan ringe til en motorcykel. Kan jeg ikke det? Eller hvad? En recent order, så vi prøver at kigge. Må jeg da også et trophy, vi skal lave med den her noodlecar. Det kan vi gøre bagefter. Skal lige se. Motorcycle? Nej, vi bliver nødt til at finde en. Eller købe en. Så vil jeg hellere finde en. Jeg er nær i. Og selvom jeg har masser af penge. Nej, vi kigger lige, så vi kan finde en. Det er fordi, den der motorcykel, som står der, jeg tror ikke, den er hurtig nok. Og jeg tror, det er den eneste måde, det, man kan klare 140 meter jump. Det er med motorcykel. Fordi at de kører hurtigst. Der holder en dejlig motorcykel herinde. Eller en crosser, eller hvad det er. That'll do. That'll do, boy. Og så det, vi skal. Vi skal faktisk langt væk. Vi skal herop. Der er nemlig flyvehop deroppe, hvor man kan flyve langt.
Hvis jeg skal være helt ærlig, så er den faktisk ikke engang særlig hurtig, den her. Prøv så. Vi må bare prøve os ad. Det flyvehop, det er herhen af. Så jeg tror, vi prøver at tage noget tilløb. Jeg skulle lige være sikker på, at der var et flyvehop derhenne. Det var der. Så vi tager noget tilløb, og så håber vi jo bare på, at der ikke kommer alt for meget trafik. Sådan at vi kan klare det uden at køre ind i alt for mange. Så jeg prøver her. Og selvfølgelig giver jeg noget boost. Det er vi nødt til. Kom nu. Sådan der. Sådan. Så langt så godt. Og ram lige midt på, helst. Sådan. Jeg er ikke sikker på, at vi når det. Gør vi? Prøv lige at holde stille. Den er i hvert fald ødelagt. Der er nogle gange, har jeg hørt, at der går noget tid, før man får nogle af trofisene. Nå, jeg tror ikke, vi fik den. Vi prøver at køre deroppe af igen. Og se, om vi kan skaffe noget, der er hurtigere. Vi prøver lige den her gang at tage en hurtig bil. Fordi jeg kørte lige tilfældigvis forbi den her. Og den ser ud til at være rimelig hurtig. Jeg ved det selvfølgelig ikke. Kan ikke vide det med sikkerhed, men nu prøver vi. Og se om det kan lykkes med sådan en her. Alright, flyvehoppet det er lige heroppe af. Den larmer godt nok, den her bil. Det var da helt vildt. Godt. Jeg skal lige køre forbi den der, så giver vi den noget gas. Så får den noget Jesus. Så kører han ind foran mig. Fuck sake. Kan vi prøve her? Oh shit! Det når vi ikke. Ej. Shit, mand! Okay, jeg tror, vi bliver nødt til at gøre det med motorcykel. Og heldig nok, så holder der krat hjemme en dejlig motorcykel herinde. Eller er det en crosser? Jeg ved det ikke. Jo, det er en crosser, er det ikke? Lidt i tvivl om, der er forskel på, hvor hurtigt de kører. Jeg ved det ikke. Vi må bare prøve at sidde ind til det lykkes. I hvert fald så er det bedste, det er at køre med den her vej, og så ramme lige midt på rampen. Fordi at så kan man flyve længere imellem bygningerne. Og det her trophy, det har jeg altså set i en YouTube-video. Der er en, der har gjort det før. Så jeg ved, det kan lykkes på en eller anden måde. Kør lige ind foran, mand. Kæft, hvor er det irriterende. Sådan, så kører vi. Please, giv mig det skide trophy. Please. Whee! Nej, jeg tror ikke, vi når det. Dang it, man. Vi kører ikke hurtigt nok. Prøv at se, det er sådan en her, vi skal have. En Sayonara. I kan se top speed. Hvis jeg lægger mærke til, den er næsten helt fuld. Jeg tror også, det er ikke sådan en her, vi kører på. For den, vi kører på lige nu. Det er sådan en her. Og der kan se, den har ikke helt lige så meget top speed, men den har næsten. Er det sådan en der? Jeg tror sgu, det er sådan en der. Jeg prøver lige at hacke. Sådan. Kør tilbage. Sådan. Så låner vi den lige. Tak for det. Det er bare lige, du skal nok få den igen. Måske. Eller, jeg lover ikke noget. Alright, jeg håber, det lykkes med sådan en her. Ja, det ser ud til, at den her, den kører meget hurtigere, selv uden boost. Alright, vi prøver igen her. Det her opad. Jeg håber ikke, der er nogen biler, der holder i vejen. Det er der selvfølgelig. Sådan. Please, lige midt på. Ej, jeg skulle have givet den boost. Ej, jeg skulle have givet den boost hele vejen. Please. Please. Trophy. Shit, mand. Så tredje gang, det var ikke lykkens gang. Så prøver vi det bare igen. Jeg kom lige til at slippe boost. Så prøver vi igen. Måske jeg ikke slippe boost. Kan vi gøre det? Kan vi gøre det? Den er i hvert fald gået i stykker. Ro, der er ild i lortet. Gjorde vi det? Gjorde vi det? Det gjorde vi kraftedeme ikke. Okay, jeg fandt lige sådan en rød ind her. En skuldgamler man til. Så vi ser, om det bliver... eller om det er fjerde gang, der er lykkens gang. Jeg håber det. Nå, den, please, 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 please. Kan vi gøre det? Jeg tror, vi gør det. Please. Please, giv mig et trophy. Jeg tror, vi skal holde stille, før vi får det. Ja, vi fik det! Jump around! Sådan, mand! Det kræver kraftedeme en high five, det der.
Sådan, mand. Så vigtigt. Så ved I det. Hvis det er, vi lader have det her trophy, så det her sted, som jeg har brugt her, det er så det nemmeste sted, tror jeg i hvert fald. Og så plus... Hvad fanden, han har gøb på ham der? Nå, og så plus, at det er en god idé at have det der boost, som man får i en af de første missioner af spillet. Så great! Det næste trophy, tror jeg lige, vi tager fat i vores noodlekar. Det er nemlig sådan, at hvis jeg lige prøver at ringe til den. Hvis du kører rundt i din noodlekar, hvis du ikke har en selv, så kan du finde en. Så kan jeg lige vise jer ind på mappet. Hvis du ikke selv har en, så kan man finde en. Jeg tror, det er i det her område her. Eller også hernede af. Jeg mener, at det er oftest det hernede, at der er nogen, der spawner. For det er jo det her noodle-område hernede. Kan se her en noodle. Der. Så der kan I finde en, hvis det er, I ikke selv har købt en. I hvert fald, jeg mener, de koster en 43.000. Hvis vi vil købe det ved en forhandler. Det vi så skal gøre, det er, at vi skal sætte os ind i bilen, og så køre en dejlig, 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 stille og rolig tur. Jeg kan ikke lige præcis huske, hvor langt det er, vi skal køre. Vi skal bare køre. Og så lige pludselig får vi et trophy, som siger et eller andet med road trip, eller et eller andet. Jeg tror, det hedder Little Road Trip, fordi at det er en lille bil, man kører rundt i. Men jeg kan ikke huske, hvor langt det er, man skal køre, så... Jeg prøver bare at køre lidt, og så se, hvornår det popper op, det her trophy. Sådan, så prøver jeg at stoppe hernede af ved bunden, eller nede for inden her af vejen. Fordi jeg tror nemlig, kommer jeg i tanke om, at man skal holde stille. Vi prøver at holde herinde. Her, og så ser vi, om vi får det trophy. Som sagt, nogle gange, så kan der godt gå lidt tid, inden man får trophyet. Nej, jeg tror ikke det endnu. Jeg tror, vi skal køre noget længere. Vi kører noget længere. Kører jeg ikke langt nok, eller hvad sker der? Måske skal man køre uden at stoppe. Jeg prøver simpelthen at fast travel hen til sådan en car shop, hvordan man kan købe en. Fordi jeg fandt ud af, at den noodle car, som jeg havde, det var åbenbart ikke den mega, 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 mega lille version. Den version, som det er, man skal køre de her kilometer i, det er en, hvor der faktisk kun kan sidde en i. Og den, jeg kørte i før, der kan sidde to. Så hvis jeg gerne vil købe den her bil, så er det inde på Total Motors. De der car dealerships, som hedder Total Motors. Hvor har vi den henne? Jeg så lige det. Standard vehicle. Der var den. Meringue hedder den. 43.000, og jeg har i hvert fald råd til det, så jeg kan lige så godt bare købe den. Sådan der. Skal vi lige farve den også nu? Bare fordi vi har råd til det. Det gør vi. Vi farver den her. Fordi at den her farve koster 1080. Ligesom videoen her. Den er i 1080p. Anyway, vi prøver at købe. Sådan. Hvad gør jeg så? Går jeg ind på vehicles igen? Og vælger den. Der. Details. Altså herinde. Yep. Så vælger jeg den der. Eller hvad? Prøver jeg i hvert fald lige at kigge. Nej, den er ikke farvet. Hvorfor er den ikke farvet? Alright. Prøver jeg i hvert fald at gå derude. Hvor var det henne? Det var der. Døren var der. Great, Steffen. Åh, okay. Jeg har fundet ud af det. Det var godt, det er, at vi går ind på current demand. Tror jeg. Ja, og så står der paint jobs. Sådan der. Current demand, og hvad gør jeg så? Står den her på nu? Nå, så er det jo selvfølgelig, fordi jeg skal ringe til den igen. Okay, så nu kan jeg se, den er også valgt op i toppen på telefonen her. Jeg kan se deroppe i toppen, at det er vist. Alright, så hvis jeg nu går ind i standard vehicle og finder den her, som jeg kører i nu. Sådan der. Så kan jeg bestille den. Great. Så skulle den gerne. Så står den derinde af. Eller hvad? Næ. Om på den anden side. Prøv lige at gå derom og se, om den er deromme. Please, vær i den rigtige farve. Please. Ja, det er den sgu også.
Fuck, hvor nice. Jeg kan se, den er meget mindre end den der noodle car, som jeg kørte i før. Så vi prøver at køre nogle kilometer i den her. Jeg mener, det er 2 eller 4 kilometer, man skal køre i. Så det får jeg lige gjort. Hey, der var den! Mini road trip. Trophy opnået. Okay, jeg skulle åbenbart ikke engang holde stille. Det var fedt nok. Prøv lige at køre væk fra det her område, for det ser ud til, at det er et rimelig kriminelt område, det her. Jeg skal lige væk herfra. Det næste og sidste trophy, jeg vil vise i den her video, det er, hvis vi lige hurtigt finder en bil, som er parkeret. Er den parkeret? Jeg tror ikke, den er. Prøv at stille os op i den her bil i hvert fald. Sådan. Og så skal vi gøre sådan og køre fremad. Det er nemlig sådan, hvis man kører nok meter på den her måde, så får man også et trophy. Okay. Det var lidt fejl, det der. Prøv igen. Tvivler på, det virker. Prøv at køre fremad. Jeg tror ikke, jeg må falde ud. Jeg tror ikke, det virker. Sådan. Fremad. Ah, shit, man. Det var altså ikke mig, der kørte ham ned. Vil jeg gerne lige sige. Prøv sådan der. Ej, okay, jeg er rimelig fucked up. Vi tager en anden bil. Så altså, som vi kan se, det kan godt være lidt besværligt at gøre. Så det gælder om at finde lidt en bil ud i det åbne, så man kan stille sig op på. Det er meget vigtigt, at man stiller sig op på bilen, ellers så får man ikke trophy. Måske også, hvis man kan finde en lille bakke eller et eller andet, så den simpelthen selv triller på en eller anden måde. Og igen, jeg kan ikke lige huske, hvor mange meter det er, man skal køre på den der måde, men i hvert fald et par meter. Jeg tror ikke, det er så mange meter. Måske en 20-40 meter. Vi prøver simpelthen bare at tage den her bil, jeg kører i nu, og så stille den her af. Og så bare håbe på, at der ikke kommer for meget i vejen. Sådan der. Jeg håber, jeg har botnet nok. Det burde jeg have. Vi prøver at køre fremad. Sådan der. Se, hvor det går. Se, hvor det går. Shit. Ej, jeg tror, vi kører galt. Vi har i hvert fald kørt en ned nu. Åh, shit. Jeg må ikke ryge af. Jeg tror ikke, det går, det her. Nej, mand. Så tæt på. Vi prøver igen her, men den her gang, der kører vi altså bare op ad bakke. Det kan godt være, at det bliver sværere. Ej, jeg tror, jeg skulle gerne have botnet nok. Alright, vi prøver. Sådan, kører fremad. Nej, ja, så kører han lige ud. Åh, vi nåede det. Shit. Ja, trophy, let me ride. Hvad sagde jeg, mand? Vi klarer det. Så hvor mange er det? 4-5 trophies i den her video bare. Fucking nice. Og med det er gjort og sagt, så vil jeg gerne sige tak for, at I har set med, og vi ses i næste Watch Dogs 2 video.